Velkommen til del 3 i vores undervisning ud fra Efeserbrevet. I dag tager vi udgangspunkt i kapitel 1, vers 15 til og med vers 23, og de lyder sådan her. Overskriften, som den danske oversættelse har til den, det er bøn for menigheden om erkendelse af Guds magt i Kristus. Derfor, efter jeg har hørt om jeres tro på Herren Jesus og jeres kærlighed til alle de hellige, kan jeg ikke holde op med at takke for jer, når jeg nævner jer mine bønner. Jeg beder om, at vor Herre Jesus Kristi Gud, herlighedens far, vil give jer visdoms- og åbenbaringsånd til at erkende ham, med jeres hjerters øjne oplyst, så I forstår til, hvilket håb han kaldte jer. Hvor rig vor herlighedens arv til de hellige er, og hvor overvældende stor hans magt er hos os, der tror i kraft af hans mægtige styrke. Med den magt virkede han i Kristus, da han oprejste ham fra de døde og satte ham ved sin højre hånd i himlen. Højt over al myndighed, magt, kraft, herskermagt og hvert navn, som nævnes kan. Ikke blot i denne tidsalder, men også i den kommende. Alt har han lagt under hans fødder, og han har givet ham som hoved over alle ting til kirken. Den er hans legeme, følgende ham, der skaber hele sin følge af alle. Overordnet, ikke også, så handler det om to ting. Først, Paulus tak for menigheden. Paulus glæde over, at der er en menighed, som hører Jesus til, som tilbeder ham, som tror på ham, som klynger sig til ham. Og for det andet, er det en lovprisning af Guds magt og Guds kraft i menigheden. Det er ligesom de to temaer, som er gennemgående for de her vers. Men lad os lige gennemgå det sådan vers for vers. Derfor, efter jeg har hørt om jeres tro på Herren Jesus og jeres kærlighed til alle de hellige, kan jeg ikke holde op med at takke for jer, når jeg nævner jer mine bønner. Paulus er simpelthen så glad for to ting i menigheden i Efesos. Troen på Jesus Kristus. Det vil sige troen på evangeliet. Troen på syndernes forladelse. Troen på, at selvom de er afsløret og loven som syndere, selvom de bliver afsløret som magtesløse, selvom de bliver afsløret som fortabte, så klynger det sig i troen på Jesus og på hans gerning på korset. Og det takker Paulus for. Som en god leder, så takker Paulus for det. Jeg takker også tit for min menighed, at troen findes i vores menighed. Jeg takker fordi, at Gud bruger vores menighed, og Gud leder os i tro på dig, og at evangeliet må blive ved med at have en fremtrædende plads i vores menighed. Og så takker Paulus for en ting mere. Jeres kærlighed til alle de hellige. Paulus takker fordi, at troen ikke er bare sådan en kold teori. Paulus takker for, at det ikke bare er et teoretisk fællesskab, de er samlet om. Det er ikke principper, som samler dem. Det er ikke ideologi, der er deres væsentligste samlingspunkt. Nej, troen på Jesus giver dem et kærlighedsfællesskab, og det takker han for. Han takker fordi, at de er en menighed af kød og blod, som elsker hinanden, som har omsorg for hinanden, som hjælper hinanden og som hjælper deres omgivelser. Han takker for kærligheden, som findes i den her menighed. Kærligheden til hinanden og kærligheden til alle de hellige. Kærligheden til alle de hellige. Jeg beder om, at vor Herre Jesus Kristi Gud, herlighedens far, vil give jer visdoms- og åbenbaringsånd til at erkende ham. Med jeres hjertes øjne oplyser, og I forstår til, hvilket håb han kaldte jer. Hvor rig og herlighed hans arv til de hellige er, og hvor overvældende stor hans magt er hos os, der tror i kraft af hans mægtige styrke. Altså nu går Paulus fra takken til bønnen. Bønnen for menigheden. Han beder om, at Helligånden må være til stede i den her menighed. Egentlig lidt sjovt, for det i versene lige inden, som jeg var sammen om i den anden bibelundervisningsdel, der står der, da vi kom til tro, at der blev vi besejlet med forjættelsens hellige ånd, som er pantet på vores arv. At vi har allerede hellige ånd. Hvad er det så lige, Paulus mener her? Hvorfor beder han så om, at de må få hellige ånd? At Gud vil
Giv dem Helligånden. Jeg tror, der er to ting i det. For det første, så er det ikke automatik, at vi mennesker har Helligånden. Det er ikke noget automatik i det. Helligånden har vi kun, hvis vi tror på ham. Helligånden har vi kun, hvis vi tror på ham. Vi kan også miste Helligånden, hvis vi holder op med at tro. Så mister vi Helligånden. Så fjerner han lysestagen, tager Helligånden fra os. Ligesom han tog Helligånden fra kong Saul i det gamle testamente. Gud kan tage Helligånden fra os, hvis vi holder op med at tro. Det er en af årsagen til, tror jeg, at Paulus beder om, at de må have visdoms åbenbaringsord. Men jeg tror faktisk også, det handler om, at Paulus er udmærket godt klar over, at de har Helligånden. Men han beder om, at Helligånden også må få lov til at være virksom. At Helligånden fortsat må arbejde. At Helligånden fortsat må give dem tro. At Helligånden fortsat må styrke dem i håbet om den nye verden. Fordi han siger, at de er jo rige på herlighed. De har Helligåndens overvældende magt hos sig. Men han beder om, at de må erkende ham. At de må erkende ham med deres hjertets øjne oplyst. At troen må være en virksom tro. At troen må være en aktiv tro, der forholder sig til Helligånden, som er aktiv. Som giver os troen. Og så beder han om, at vi må se, hvor overvældende stor hans magt er hos os, der tror i kraft af hans mægtige styrke. Han beder om, at vi menighed må få lov til at se, hvor mægtig Helligånden er. Hvilken kolossal kraft, der gør sig gældende i Guds kirke. Med den magt fortsætter han. Virkede han i Kristus? Ja. Med den magt virkede han i Kristus, da han oprejste ham fra de døde. Og satte ham ved sin højre hånd i himlen. Det er den kraft, der gør sig gældende i kirken. Den kraft, som kan opvække en død til liv igen. Og det er den kraft, som løftede Kristus ind i himlen igen. Det er den kraft, som gør sig gældende inden for den hellige treenighed. Det er himlens kraft, vi har med at gøre her, venner. Himlens kraft. Med den magt virkede han i Kristus, han oprejste ham fra de døde og satte ham ved sin højre hånd i himlen. Højt over al myndighed, magt, kraft, herskermagt og hvert navn, som nævnes kan. Ikke blot i denne verdens tidsalder, men også i den kommende. Alle kristne oplever andre magter end Guds magt. Alle kristne bliver udsat for angreb på den ene eller den anden måde. Altså jeg tænker på dæmoniske angreb. Alle kristne får lov til at opleve anfægtelser, tvivl, fald i synd. Får lov til at opleve, hvor stærk Satan er. Det får vi alle kristne lov til at opleve. Og nogle af os har så svært ved at blive ved med at tro. Men der er en anden virkelighed, som gør sig gældende. Og den beder Paulus om, at vi må se med vores hjertes øjne opløst. Nemlig, at vi har en langt større magt på vores side. At der er en langt større kraft, som vi har fået til rådighed i Helligånden, som er pantet på paradis. Profeten Elisa, han havde en bibelskole, en profetskole, hvor der var en del unge mænd, som gik i lære hos ham, som lærte at blive profeter. På et tidspunkt, så er en af de her profeter været ude på marken eller et eller andet, og han har set, at arméernes hær nærmer sig og skal til indtage det land, de boede i. Og han bliver virkelig rædselsslagen. Han tænker, nu kommer vi til at dø. Vores undergang nærmer sig. Han løber hen til profetskolen og råber på Elisa og siger, Elisa, Elisa, kom! Arméer herren kommer! Vi er i far for at dø! Lad os flygte, lad os flygte!
Og Lisa stopper helt roligt. Og siger, vi har intet at frygte. For Gud er på vores side. Og så bad Elisa til Gud, og bad Gud om at gøre den her unge profet seende. Og da profeten åbnede sine øjne, blev han fyldt med ærefrygt. For oppe på bjergtoppene rundt omkring den, der stod himlens keruber med ildsværd, parat til at kæmpe for dem. Med Guds kraft, med Guds vilje, med Guds magt. Disse keruber er ikke væk. Disse keruber står stadigvæk og beskytter hver eneste kristens sjæl her i verden. Der er englevagt over os. Vi har Guds ånd. Gud selv fuldstændig nærværende i os. Så tror på ham. Og vi har Guds kraft og Guds magt. Det er derfor, at vi indimellem får lov til at opleve mirakuløse helbredelser. Det er derfor, vi en gang imellem får lov til at opleve mirakuløse naturlovsoverskridelser. Det er derfor, vi får lov til at se syner for drømme, fordi Guds kraft virker i os og arbejder i os. Men først og fremmest ser vi det et helt andet sted, nemlig i selve evangeliet. Tænk på det. Vi har i vores hjerter fuldstændig valgt Gud fra. Vi er syndere. Altså alle enhver af os er syndere. Det ved vi godt, hvis vi bare tænker os om. Vi har andre guder end Gud. Vi misbruger Guds navn. Vi holder ikke hviledagen hellig. Vi er ikke vores far og mor i alle ting. Og så videre. Vi er syndere. Så fortjener Guds straf. Og Gud vælger at gribe ind i vores verden ved at sende sin enbårne søn til at tage vores søn på sig og bære den ind i helvede for os og komme ud igen i den her magt, som vi har hørt om, uden synden, med synden sonet. Og nu siger han, den her sejr, som jeg nu har vundet for jeres skyld, den er jeres, hvis I vil have den. Værsgo. Hvor stor er magten? Alt har Gud lagt under Jesu fødder. Alt har han lagt under hans fødder. Og han har givet ham som hoved over alle ting til kirken. Den er hans leve. Følgende ham, der skaber hele sin følge af alle. Himlens og jordens skaber. Gud den almægtige. Ham, der er almægtig, pantokrater, omnipotent, El Shaddai, den almægtige herskernes herre. Ham, som har den vildeste magt og autoritet og kraft, vi overhovedet kan forestille os. Det er ham, der er det sted her imellem os i dag. Skriften siger, at kirken er Jesu legeme. Kirken er Guds legeme. Det er selvfølgelig ikke kirken som institution, kirken som synlig organisation, men kirken som de troendes forsamling. Alle vi kristne, der tror på Jesus Kristus, tror på evangeliet, vi er Guds krop i verden. Og vi har Guds magt. Magt til at tilsige syndernes forladelse for alle dem, der vil have det. Det er den vildeste magt, som vi har fået skænket. Nøglemagten. Vi har nøglerne ind i paradis. Vi har nøglerne til at åbne døren ind til paradis for alle og enhver, som vil omvende sig og tage imod Jesu Kristi nåde. Det er det, som Paulus siger.